Hermed klar til første test af Manage to Sail On-Site Gates med den nye OKTel tablet og ACS Card Readeren herover til venstre. Så vi har tabletten her, 10 tommer tablet med det særlige USB splitterkabel, så den har strøm på hele tiden, og med USB-A forbindelse over til selve kortlæseren. Og herover har vi 3 forskellige kort, og dem vil vi nu lige læse. Det var Magellan, Vasco da Gama, og til sidst prøver vi med et ukendt kort. Det ser ud til at virke helt perfekt. Bemærk, at der er installeret Gate-app i stedet for bare browserløsningen, så det hele kører i fuld skærm.